Hej så alle sammen og velkommen til den her YouTube-video, og tusind tak for 500 subscribers. I dag spiller vi Murder Mystery 2, indtil jeg dør, og jeg har 3 liv, så lad os bare komme i gang. Jeg har 3 strategier, vi skal teste i dag. Men lad os se, om vi kan nå dem alle, hvis jeg ikke dør så hurtigt. I'm sorry. Jeg har ikke lyst til at være din ven i spil. Okay, spørg alle mig om ven lige nu. Okay, jeg blev undersøgt. Vores første strategi er bare at gå normalt rundt og lade som ingenting. Som om vi er bare en normal person. Det er også lidt farligt. På grund af, forestiller hvis morderen lige kommer og dræber os, eller sheriffen dræber mig, selvom jeg ikke er. Jeg kan ikke trust hende der. Jeg er bange for ham der. Vent, hvad? Prøv lige at se, hvor mærkeligt det ser ud udefra. Det er lidt sjovt. Nå. Okay. Det ser godt ud indtil videre. Jeg er ikke død. Det er det vigtigste. Jeg er ikke død. Ham der, han er så meget. Løb. Dø i første runde, det er bare pinligt. Det er bare pinligt at dø i første runde. Det er bare pinligt at dø i første runde. Det er bare så pinligt at dø i første runde. Joink! Okay. Så godt. Det der var så godt klaret. Okay, vores næste strategi, det er, at vi skal prøve at gemme os et sted. Og vent til slutningen, for jeg lover til slutningen prøver vi verdens bedste strategi. Det lover jeg. Jeg kan godt lide at på en server med ikke så mange. Det er på en måde godt og mega dårligt. Er alle bare livet? Det kan jeg ikke lide. Men videoen slutter først, når jeg er død 3 gange, så vi er good to go. Jeg tror, jeg spiller 1 til spil på den her server, og så skifter jeg nok server. Morder. Ej, hvor kunne det have været fedt, hvis vi vandt. Okay, hvis vi lige starter med ham her. Hey, Clipfarm! Ja, du skal ikke prøve noget. Jeg clipfarmer det her. Jeg er den største clipfarmer i verden. Hey, hvad prøver du på? Ja, kom nu. Nej! No way. Okay, 2 liv tilbage. Det er fint. Jeg finder en ny server. Og vi brugte rigtig vores nye strategi her. Så lad os finde en ny server. Jeg kommer tilbage om lidt. Og jeg er tilbage! Okay, prøv lige at se ham der Avatar. Okay, så lad os prøve vores strategi med at gemme os. Jeg forstår stadig ikke, hvordan jeg mistede et liv der. Jeg forstår det ikke. Sheriff! Jeg skal ikke nyde noget af at være sheriff. Jeg gemmer mig fra det alle. Jeg skal ikke nyde noget af at være sheriff. Vi skal finde et godt gemmersted. Okay. Skifter lige her. Okay. Jeg tror morderen er derinde. Hvis vi dræber morderen ikke. Det kunne være sygt clipfarm, føler jeg. Der burde være nogen her. Ved hvad, jeg truster ikke nogen. Jeg holder bare så meget hende der. Okay, jeg kan jo ikke være sikker. Hvis det er forkert, så mister jeg jo mit liv. Er det... Ja. Det er så meget dig. Okay, det er ikke ham.
Okay, det er ikke nogen af dem. Jeg tror ikke, det er nogen af dem. Hvorfor fangede hun os? I don't like that. I really don't like that. Hvorfor skulle du lige fange os? Hvad har jeg gjort for at blive fanget? Jeg gider ikke at blive fanget. Okay, hallo? Hvorfor skulle du lige fange mig? Hvad har jeg gjort? Sådan der. Nu er jeg endelig fri. Og det sjove med den her video er, at jeg kommer ikke til at klippe i den. Så det bliver bare fuldstændig alt. Hvad? Easy! Klipfarm. Okay, vi prøver at gemme os, men jeg tror, vi bare skal springe den over. Så lad mig skifte til næste strategi, og jeg kommer tilbage, når jeg har skiftet til næste strategi. For jeg bliver lige nødt til at gøre noget for det. Så vi ses om lidt. Og vi er tilbage med vores nye strategi. Af at blive mega lille og gemme sig. For nu er jeg en lille ko. For ved I hvad? Jeg er en ko, der grinder MM2. Bare det der med, at jeg er en ko, det er ikke rigtigt på det. Jeg er ikke en ko. Prøv at se, hvor små steder vi kan gemme os. Det er bare så sygt. Derfor er det så fedt at være en ko, der grinder MM2. Ja, jeg er innocent. I så det selv. Der er kun 3 på den her serveren, for jeg vil gerne tage et sats. Jeg var ikke! Ved I hvad? Jeg føler mig krænket. Ved I hvad vi gør nu? Det beviser, at jeg har 1 liv tilbage. Og når jeg har 1 liv, ved I hvad det betyder? Har I ikke hørt det, der hedder 3. gang af lykkens gang? Det er det, det betyder. Hvad laver de med en pil? Biolab. Jeg hopper oven på dig. Nå, men er I klar til, at I alle sammen får tæsk af den gode ko her, der grinder MM2? Okay, jeg bliver innocent igen. Jeg har det bedste gemmested alle sammen. Alle sammen bare trust mig. Bare trust mig. Der er ingen, nogensinde, der kommer til at finde mig. Og imens jeg lige prøver at huske, hvor gemmestedet var, så kan I passende lige gå ned og subscribe. Løb! Easy! Easy peasy. Hvad laver de to? Det ligner 2 venner, der spiller sammen. Ved du hvad? Jeg tror, det er farligt at være på den her server. Men jeg bliver her alligevel. På grund af, jeg er pro. Ej, jeg var så tæt på. Ah! Det er også svært, når jeg er en lille ko, der grinder MM2. Sådan der. Vi gemmer os bare. Gå ned og subscribe imens. Ikke for noget, bare lige subscribe. Tror I nogensinde, der er nogen, der kommer til at finde os her? Skriv det i kommentarfeltet. Og subscribe. Nu når du alligevel er ved at skrive din kommentar. Okay, mens vi står her, så kan jeg faktisk ikke rigtig lave noget. Normalt kunne det være fedt at klippe det her ud, men det kan jeg ikke rigtig på grund af, det har jeg sagt, jeg ikke vil. Derfor. Så lad os bare sidde her og vente. Ja, 15 år senere. Ved du hvad? Jeg havde det her. Vi har brug for noget action.
Jeg bryder alle mine strategier. Vi har brug for action. Og jeg vil gerne samle coins. Prøv lige at se med lighed med en coin. Jeg er næsten på størrelse med en coin. Okay, videoen slutter, hvis jeg dør en gang til, så... Måske skulle jeg lige gemme mig. Selvom det kunne være fedt at tage action, men... Jeg har lige tjekket, så bliver videoen kun 10 minutter lang. Okay, jeg gemmer mig her. Jeg vil gerne have en coin. Bip, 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 bip. Bup, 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 bup. Okay. Så, ja. Jeg tror... Vent! Er der en skakt her? Fuck. Jeg så hende. Det der gav mig et chok. Vi står her. Nej, vi går ned. Ja. Men jeg tror, jeg måske har et godt gemmested. Okay. Her! Jeg kan ikke gøre det, når jeg... Alle sammen, vi kukker. Vi klipfarmer det her. Vi klipfarmer en ko, der grinder MM2. Kom nu. Piu. Alle sammen. Vi har nået langt. Jeg er super taknemmelig for 500 subscribers. Kom nu. Kom nu. Joik! Det er det. Subscribe. Klipfarmer. Ja, jeg klipfarmer totalt. Hero. Koen vandt. For jeg er en ko, der grinder MM2. Yeah. Oh. Yeah. Jeg er en ko, der grinder MM2. Yeah. Du får tæsk. Factory. Vi kan klippe. Jeg har et godt gemmested i Factory. Og vi kan klippe farm. Jeg har lige dræbt dig. Du må gerne være sur på mig. Jeg gider ikke at være dit kæledyr. Løb. Hvorfor står du op og kigger ind i en væg? Hvordan bliver jeg kun alle sammen, jeg har det bedste gemmested. Jeg skal ikke nyde noget at være sammen med dem der. Ja, de der to, de kan bare lige lave sine ting. Okay. Okay, mit gemmested er faktisk her. Hvis jeg nu bare gemmer mig og lader tiden løbe ud. No, shit. Løb. Hvis jeg vinder det her ikke, så skal I virkelig subscribe. Ja, det var vel alt for den her video. Tusind tak for 500 subscribers. Vi ses. Ja, jeg skal lige lave min outro. Men det var bare det. Subscribe!